Hej, tag med mig i Escape Room. Jeg starter her ved metroen på Kongens Nytorv, og så er der altså bare en lille 6 minutters gåtur, og så er vi ankommet, og man er altid spændt og klar, når man skal op og spille sådan et spil. Vi bliver altid taget godt imod af de søde arbejdere, og her kan vi låse vores ting inde, så der er styr på det hele. Nu går spillet i gang. Vi starter altid med at danne os et overblik over rummet og se, om vi kan se nogle gåder. Vi siger det højt, og så er det jo ellers bare at få låst låse op og tænke kreativt og få fundet de mange gåder. Og det er altid fedt at kunne tænke kreativt og være sammen på sådan en måde. Og vi er nået ud med 8,5 minut tilbage. Perfekt til en venindetur eller med familien. Jeg elsker escape rooms.